Her er et tip til, hvordan man måske kan få en pladsbuk i tale. Det her det er et tysk lokkekald til buk, et forårsbukkekald fra Klaus Weiskirchen, som kan bruges som et provokationskald. Ikke som alle andre kald et bundskald, men det er et provokationskald. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan det kan bruges. Jeg vil så lige demonstrere, hvordan forårsbukkekaldet bruges. Det er et provokationskald, hvor man forsøger at provokere en pladsbuk. Det gør man ved at simulere, at det er en anden buk, der er på vej ind i territoriet. Den buk, der er på vej ind, vil forsøge at komme ind til en rå. Råen går med lam. Og den buk, den skal først have, den indtrængende buk skal så have jaget lammet væk efterfulgt for at gå til råen. Lammet vil skrige, og det vil råen også, når hun bliver jagtet. Hun er ikke klar til at blive beslået. Men før man gør det, så laver man noget larm, fordi man skal ikke komme ind og overraske bukken. Så bliver han forskrækket i stedet for at lade sig provokere. Så når man går ind, så må man gerne knække nogle grene. Man må også gerne bruge sin skydestok, eller hvad man nu har, til ligesom at simulere, at det er en buk, der er ved at feje. Man må også gerne skrabe lidt i jorden, for at få den her stemning fremkaldt, hvor det skal gerne så opfatte det, som om det er en buk, der er på vej ind. Man laver lammets angstskrig, efterfulgt af råens angstskrig. Og det gør man en eller to gange, så skal man ikke kalde mere, fordi han så ikke provokerer, så kommer han ikke ud. Men som jeg viste her, så må man gerne lave det så livagtigt, bevæge sig. Så det er en mulighed for at, kan man sige, bedrive bukkejagten på en lidt anden måde, hvor man er lidt mere aktiv. Måske også den pladsbuk, der står stille, der ikke rigtig vil ud af tygningerne. Så har man måske en mulighed for at få ham i tale på den her måde. Men en eller to gange på samme plads, så skal man ikke kalde mere. Omvendt så skal man også være klar, fordi hvis han lader sig provokere, så kommer han også hurtigt ud. Så kan det ikke nytte, når først skal til at finde ud af, hvor skal jeg nu lægge kaldet. Så skal man være klar til at afgive skud. Men knæk og bræk derude.